Hejsa, jeg hedder Gustav, og jeg elsker at kigge på fugle. Men der er faktisk en lille ting, som gør det lidt sjovere, det er, hvis man kender deres lyd, altså deres stemme. Jeg har lavet 8 videoer, hvor jeg præsenterer dig for de fugle, jeg synes, der er allerdejligst at lytte til. Og fuglen, vi skal høre om i denne video, det er denne her. Bag mig, der sidder den fugl, der hedder en gæresmutte. Det er Danmarks anden mindste fugl. Og jeg håber, vi kan høre den, men den er mega lille, men den har altså en af de allerstørste stemmer. Det lyder fuldstændig sindssygt. Det er sådan, det går fuldstændig amok. Men måden, man kan kende den på, faktisk den nemmeste gæresmutte-sang, det er, hvor den siger. Så når man hører det, så er det en gæresmutte. Sådan en lille bitte sød en med halen, der siger ding, der peger lige op af, hopper sådan rundt med halen op af. Det er altså gæresmutte. Jeg tænkte godt nok, at jeg vil bare sige, okay, gæresmutten, den kan høre, men der sidder en bag mig nu, der går fuldstændig amok. Det er det, jeg fortalte jer, at gæresmutten, den laver eksplosioner, den går fuldstændig amok, når den synger. Vi prøver at se, om vi kommer tættere på den. Okay, vi kan prøve at se, om vi kan. Der synger den igen. Åh, det er lækkert. Okay, nu. Ja, okay. Ej, den sidder lige her. Den sidder lige herovre. Det var altså gæresmutten, som egentlig nemmest kendes på sit. Men man, når først man hører den, er man altså ikke i tvivl, fordi den går fuldstændig amok. Og det lyder så fedt, og det er så sindssygt højt, det lille fugl, der laver det. Så